Hej, i den her video vil jeg vise, hvordan du i første omgang kan bruge den her playliste, de regelmæssige bøjede tyske verber, til at lære bøjningsendelserne i nutid. Det er sådan på tysk, at udsagnsord bøjes efter såvel tid som person, og de fleste udsagnsord på tysk har regelmæssige bøjningsendelser, det vil sige, at det er den samme endelse, der kommer på, når der er tale om et regelmæssigt bøjet udsagnsord. Når man kender disse endelser, så vil man ved at finde udsagnsordets stamme, kunne tilsætte den eller tilføje den rigtige bøjningsendelse. Og I finder stammen på følgende måde. Man kigger på udsagnordet i dens navneform eller infinite form her, spilen som et eksempel. Når man ved, at en er bøjningsendelsen, jamen så ved man også, at det, der kommer før en, i det her tilfælde spil, er sætningens stamme. Og når man ved, at sætningens stamme skal have tilføjet den korrekte bøjningsendelse i henholdsvis første, anden, tredje persons ental og første, anden, tredje persons flertal, jamen så kan man ved at fjerne en fra udsagnsordets navneform og tilføje den korrekte endelse i den person, som man står i, bøje et udsagnsord korrekt, uden at skulle slå op i bøjningsskemaet. Men det kræver selvfølgelig, at man har styr på bøjningsendelserne først, så man ved, hvad det er, man skal fjerne for at finde stammen, i det her tilfælde en, eller i alle tilfælde er det en, der skal fjernes fra vores navneform eller infinite form, for at få stammen, og herefter skal I som sagt sætte den rigtige bøjningsendelse på. Men måden I kan træne det på, er ved at kigge på denne liste af videoer, hvor jeg har gennemgået forskellige regelmæssigt bøjede udsagnsord. Nogle af videoerne er lidt længere, fordi jeg her har valgt at bøje udsagnsordene i alle siderne. Men der kommer også en række shorts, altså kortfilm, hvor jeg bøjer det regelmæssige udsagnsord i nutid, i datid og nutid og før datid. Og her kan I selvfølgelig vælge at se videoer, hvor jeg har bøjet udsagnordet i nutid, indtil I har styr på bøjningsendelsen. Og det betyder for eksempel her, jamen nu ved jeg, at der skal et e på i første persons ental, så derfor her det spile, spile. Jeg ved, der skal st på i anden persons ental, så derfor her det du spilst. Jeg ved, at hvis man tilføjer eller spørger en person høfligt, så her er det spilen, sig eller sige spilen, altså samme bøjning som i navneform. Jeg ved, at der er tale om tredje person, altså er eller sige. Så her er det er spilt eller sige spilt, altså med t på, og jeg ved, at i første person flertal, der er bøjning identisk med navneform, så det her via spilen. Jeg ved, i anden persons flertal, der kommer der et t på i bøjningsendelse, så derfor her er det I er spilt, og til sidst så ved at sige, altså de har samme bøjning som den høflige bøjningsform i anden person, eller som første persons bøjningsform, altså spilen. Og hvis vi kigger i bøjningsskemaet, så kan vi se, at jeg har ret. Altså fordi jeg ved, at der er i første person, og jeg ved, at jeg skal fjerne en, jamen så spile. Jeg ved, jeg skal fjerne en, og tilføje st, så derfor spilt. Jeg ved, jeg skal fjerne en og tilføje t i tredje person, så derfor spilt. Jeg ved, at første persons flertal og navneformen er identisk, så derfor spilen. Jeg ved i anden persons flertal, at jeg skal fjerne en og tilføje t, så derfor spilt. Og det samme, hvis man går ind og tager et hvilket som helst andet
navneord, eller udsagnsord, der er regelmæssigt bøjet. Så tager vi spørge, så har vi fragen her, den er regelmæssigt bøjet. Jamen igen, vi fjerner en, tilføjer e i første person, fjerner en, tilføjer st i anden person. Når vi bruger du, hvis vi bruger sige, altså den høflige tiltale, så lader vi en stå. I tredje person, der fjerner vi en, tilføjer t. I første person flertal, jamen der ved vi, at den er identisk med navneform, så derfor ingen ændring. I anden persons flertal, der ved vi, at vi skal fjerne en og tilføje t. Og i tredje person, der ved vi, at der ikke er nogen ændring, så derfor stadigvæk fragen. Og hvis vi kigger i bøjningsskemaet, jamen så kan vi se, at vi har e-endelsen, vi har st-endelsen, vi har t-endelsen, vi har en-endelsen i første persons flertal, t-endelsen i anden persons flertal, og en-endelsen igen i tredje persons flertal. Så når I ved, at I blot skal fjerne en for at finde stammen i navneformen, så skal I blot tilføje bøjningsendelsen til den person, I står i, og så har I bøjet udsagnordet korrekt. Det var alt for denne gang. Hej.